Da jeg vågnede i morges og kiggede i min postkasse, lå der et valgkort. Der stod: der er blevet udskrevet valg, og siden du er over 18, er du nu myndig og må stemme til valget. Men nu skal jeg ud og arbejde i mine marker. Vi ses. Det er ikke alle lande, som har et demokratisk samfund, så det er rigtig vigtigt at bruge sin stemme. Det er også godt at have en høj valgdeltagelse, for så er der en bred mening fra hele landet. At stemme er vores bedste chance for at få indflydelse på det samfund, vi lever i, og sige vores mening. Derfor stemmer jeg på det parti, som vil give bedre vilkår til alle bønder. Selvom der ikke er nogen politikere, som du er enig med, så er det meget bedre at stemme blankt, end ikke at stemme. For hvis man stemmer blankt, så viser man, at man stadig har en interesse i demokratiet, men at der ikke er nogen, man vil stemme på. Nu vil jeg gå ind og stemme. Det foregår i en stor hal eller sal. Man går ind til de valgforordnede og afleverer sit kort og får udleveret en valgseddel. Den tager man med sig ind i en boks, som er helt aflukket for at det skal være helt anonym og sættes i kryds. Derefter putter man den ned i en kasse, og så har man stemt. Nu skal jeg ind og stemme. Farvel!